Hej, jeg hedder Nina O'Farrell. Jeg er sanger og underviser i sang og klaver. Og i denne her video vil jeg gerne fortælle lidt om, hvordan sangundervisningen foregår. Så den første gang vi mødes, der vil jeg rigtig gerne høre om dine ønsker med sang. Måske er der nogle særlige sange, du godt kunne tænke dig at lære at synge. Måske kunne du godt tænke dig at starte i et kor. Måske kunne du godt tænke dig at blive bedre til at synge til fællessang, uden at mime på de høje toner. Det er der nemlig rigtig mange, der gør. Så kunne jeg også tænke mig at høre lidt om din erfaring med at synge. Hvordan har du brugt stemmen indtil nu? Så går vi i gang med nogle opvarmningsøvelser, nogle lette opvarmningsøvelser, og synger en sang sammen. Det, som vi laver i den første undervisningsgang, altså øvelser og sange, og også de efterfølgende gange, det får du en lydfil af, så du kan bruge den til at øve dig hjemme. Det kræver ikke nogen forudsætninger at gå til sang hos mig. Du behøver ikke at have nogen erfaring med at synge. Du behøver ikke at kunne læse noder. Du behøver heller ikke at være en bestemt alder. Min ældste elev, PT, er 80 år. Så alle er hjerteligt velkomne. Det eneste, du egentlig behøver, er et dybt ønske om at synge og bruge din stemme. Og selvfølgelig kunne sætte lidt tid og energi af til at øve imellem undervisningsgangene. Så hvis det lyder som noget for dig, så håber jeg, vi ses.